Så er vi tilbage igen. Jeg har hæklet alle mine frynser på. De her, hvad hedder det, tomaskerum, som jeg viste jer. Og i den sidste, hvad hedder det, net med tomaskerum, der lavede jeg altså en allersidste række med en hvid farve. Altså en farve, jeg tænker kunne matche med dem her. Og det hæklede jeg så bare ovenpå. Princippet var det samme. Det er den samme startmetode, som vi dem alle sammen, inklusive den her. Og der lavede jeg bare en hvid, og du kan så vel tage den farve, du tænker, du vil synes, altså du synes passer bedst til din kjole. Men det er i hvert fald sådan, den ser ud nu her. Jeg er færdig med min frynsedel, der vil jeg ikke gøre mere, og vi er faktisk virkelig tæt på at blive færdige. Det jeg gerne vil vise jer, det er, hvordan man kan lave sådan en flot finish til kraven med fastmasker hele vejen rundt. Du kan lade den være nu sådan her, hvis du tænker, at du synes, det ser fint ud. Jeg kan godt lide at give det sådan en fastmaske rundt, tur rundt hele vejen rundt, fordi jeg synes, det ser lige lidt pænere ud. Det jeg gør herovre, eller der er min saks, den ikke larmer. Det jeg gør her ved ryggen, det er, at jeg starter med, ja, altså som sagt, fastmasker hele vejen rundt. Men når jeg kommer herover, så plejer jeg at lave syv luftmasker, cirka. For at lave en lille, hvad hedder sådan et, gud, ja, jeg ved ikke engang, hvad man skal kalde det, sådan et knapper, så jeg kan sætte den ovenpå en knap på den her side, så man kan lukke af for det. Du kan vælge at sy på en trykknap, hvis du vil, eller du kan gøre det på den måde, jeg viser her. Det er selvfølgelig helt op til dig, men det er for at lave et hul til knappen, som jeg kommer til at sy herover, og så en fastmask hernede. Jeg kommer også til at vise jer, hvordan I skal starte en fastmaske her på ærmerne og hele vejen rundt. Fordi som sagt, jeg synes det giver sådan en flot afslutning på tøjet og på bærestykket, når man lige laver en runde med fastmasker. Yes. Men jeg har mit garn og hæklenål. Således. Og du tager selvfølgelig den farve, du har hæklet dit bærestykke i. Og jeg kan se, at jeg skal lige et rundt på min kamera her, så vi kan komme lidt nærmere. Således. Jeg starter helt nederst på venstre side af ryggen. Ikke? Herover. Og det er ret siden, jeg arbejder på. Går ned her. Laver en kædemaske. Og så går jeg faktisk ind i stangmasken og laver en fastmaske. Når man går ind i, hvad hedder det, altså arbejder rundt om stangmaskerne, så synes jeg, man får huller, og det kan jeg ikke lide. Så jeg foretrækker at arbejde ind i selve stangmasken. Så går jeg ind næste ved siden af og laver en fastmaske. Går ind i den næste rum. Og her bliver jeg så naturligvis nødt til at gå arbejde rundt om, fordi det er en tolufmaske. Fastmaske, går ind i her, fastmaske, så går jeg ind i selve stangmasken, fastmaske, går ind i hullet ved siden af, fastmaske, rundt om, så lukker maskehullet her, ind i her, så går jeg ind i selve stangmasken her. Går ind i hullet ved siden af her. Går ind i arbejder rundt om. Tål op maskehullet. Går ind i masken ved siden af. Så går ind i selve stangmasken her. Sådan. Går ind i næste maske. Arbejder rundt om stangen. Tål op maskehullet. Næste her. Går i stangmasken her. Så er jeg faktisk hæklet fastmasker hele vejen op. Og nu er vi i gang med selve kraven. Vi laver lige et hjørne her, og så skal vi faktisk bare ind og lave en fastmaske i
vaske, og det kan man faktisk godt se, det er meget tydeligt. Så når jeg laver hjørne, så går jeg ind i den første maske her, og så laver jeg tre fastmasker i samme maske. Sådan der. Nu flytter jeg lige kjolen sådan her, for jeg kan se, at den fokuserer ikke helt sådan, som jeg vil have det. Sådan. Og det vi gør nu, det er, at vi går ind i hver maske og laver en fast maske. Helt ind til hjørnet. Vi laver fast masker. Helt her ind til. I skal stoppe to masker før, hvad hedder det, selve hjørnet, og så fortsætter vi. Og vi er tilbage igen, så jeg er to masker fra og nå hjørnet herover. Det jeg plejer at gøre, når jeg laver hækler fastmasker rundt om kraven, for at gøre det lidt mere skarp, så plejer jeg faktisk at hækle hjørnerne sammen. Så jeg går ind i masken, lad være med at trække garnet om, går ind i den yderste maske her, så går ind i det den tredje maske og tager garnet ud, så jeg har således, og så slår jeg garnet om og trækker igennem alle fire løkker sådan der, og så går jeg bare ind og laver fast masker som normalt i næste maske. Jeg laver lige en mere, så vil jeg gerne lige vise, hvordan det ser ud sådan her. Så synes jeg, man får sådan en fint hjørne herover. Og det skal du faktisk gøre ved alle hjørnerne i kraven. Jeg vil ikke vise dem alle sammen, fordi ellers så skulle det her være en lang video igen. Så jeg lægger sådan noget her. Prøv at se, det her det var det ene hjørne, og når man kommer foran på bærestykket, der skal I lave det samme igen. Og ligeledes her. Og ligeledes bagved. Når vi kommer så rundt her på den modsatte side, og ved at være ved slutningen, så viser jeg, hvordan jeg laver det her hul til knappen. Så hvis vi hækler hele vejen rundt, så mødes vi heroppe ved knappehullet, så viser jeg, hvordan man laver den. Ja. Så nu er jeg kommet her i hjørnet, før vi bliver færdige med kraven her. Og jeg er faktisk helt her i hjørnet, i den allersidste maske. Lidt afhængig af, hvor stor din knap er, så laver jeg cirka mellem 5 og 7 luftmasker. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis du kan, altså du kan altid teste med en knap, så hvis du lægger den på den modsatte side og lægger den, vi laver her henover, så burde det gerne give en idé omkring, hvor mange luftmasker du skal lave. Men således her, og så tror jeg, jeg laver 7 herover, og så skal vi egentlig ned her igen. Men det her hul, det er det, der skal ned over din knap. Så hvis du kan se, at hullet er for lille, så skal du lave flere luftmasker. Når du har gjort det, så går du faktisk bare ned i den samme maske igen. Det var en fast maske, ligesom før. Og således har du et hul, et knappehul. Når vi skal ned her igen, så går det på samme måde som på modsat side. Her i luftmaskehullet, der laver vi fastmaske. Og nu kalder jeg for luftmaskehul, men det er fordi det var tre luftmasker. Går vi ned herover og går ned i hullet her mellem. Laver en fastmaske. Og så går vi ind i stangmasken her. Laver en fastmaske. Går ind i hullet her og laver en fastmaske. Så arbejder vi rundt om tre luftmaskehullet her. Går vi ind i hullet her ved siden af. Der er en fast maske. Sådan her kommer til at se ud. Og så gør vi det hele vejen ned. Ned i stangmasken. Masken ved siden af. Rundt om tre luftmaskehullet. Lige ned her imellem. Ned i stangmasken.
Jeg skal se mig. Rundt om tulipmaskehullet. Ned i masken. Så er vi næsten ved at være ved vejs ende. Således. Og når jeg kommer herned, så går jeg bare ned her og lige laver en kædemaske. Så. Og så klipper jeg tråden. Jeps. Den her, den skal bare gemmes ind imellem her, og den fletter i derind. Nu vil jeg gerne lige vise, hvordan det ser ud. Prøv at se, man får altså en meget finere afslutning, synes jeg, når man lige kører sådan en fastmaske rundt og rundt. Det jeg gerne vil vise jer nu, det er, hvordan man kan starte med at lave fastmaske rundt om ærmerne. Jeg viser kun lige den ene af dem, og så overfører man det samme teknik på den modsatte side. Vi starter egentlig bare hernede. Hernede, der laver jeg ikke fastmasker. Det er faktisk lige under armen. Men her er med herop, laver jeg. Eller armhul, hvis man kan kalde det. Og jeg starter faktisk med en kædemaske hernede, som vi gjorde ved kraven også. Fordi så ser det ikke så tydeligt ud, så det er ikke sådan en fastmaske, det stikker op af. Men det kan jeg lige vise jer her med det samme. Fordi her er maskerne så tydeligt, at det vil være fjollet at tage hele runden på videoen. Så det gør man jo bare, som man vil på normal vis. Det er jo bare fastmasker hele vejen rundt. Når man starter, så går jeg ned i hullet her. Sådan. Og laver en kædemaske. Og det er jo klart, at alle de her ender, der bliver tilbage, det er jo noget, I skal sy ind. Så. Her går jeg ind i den første maske og lige laver en kædemaske, sådan. Og så går jeg ind i masken ved siden af og starter på mine fastmasker. Og det er faktisk sådan her hele vejen rundt. Når du afslutter, så afslutter du klart med en kædemaske i den sidste maske, og så en kædemaske i hullet her, som vi startede på samme måde. Og så laver du en knude og syrer inden ind. Og det er faktisk på samme måde med begge armhuller. Så for god ordens skyld, så hækler vi hele vejen rundt. Og når du når lige her til slutningen, så viser jeg dig lige, hvordan man afslutter. Vi ses ved den anden side. Så er vi tilbage ved slutningen af armhullet her. Jeg er lige ved den allersidste maske her. Viser jeg, hvordan man afslutter. Det er, jeg laver bare en kædemaske, og så går jeg ind i hullet her. En stor hul, og så laver jeg en kædemaske mere. Og trækker garnet igennem således, og så klipper jeg lige et stykke af. Lidt smule langt, så jeg har nok at sy ind med bagefter. Så vi ser lige sådan her. Prøv at se her. Sådan ser det ud, når man har hæklet det. Sådan i modsætning til. Kan jeg lige gøre lægge dem sådan her. Så det giver altså lige en pænere finish i forhold til den her, ikke? Så det vil jeg anbefale, man gør. Men det er faktisk afslutningen på tutorialen. Jeg håber, I kunne lide det. Jeg skal selvfølgelig bare lige sy dem her ind, hvor I har fået lavet et knappehul. Så du mangler bare at sy en knappe på. Du kan også vælge at hækle en blomst, eller sy en blomst på, eller et eller andet, hvad du nu har lyst til. Du kan brodere noget her foran, så det ikke ser så enkelt ud, hvis man er til sådan noget bling-bling. Du kan også bare lade det være. Afslutningsvis vil jeg lige vise jer, hvordan den færdige kjole ser ud. Det er for god ordens skyld. Her er det, kan man se, der hvor vi har hæklet rundt om halsen, og fastmasken rundt om ærmerne er færdig. Jeg har faktisk syet min knappe på, sådan her, bagpå, så den er helt færdig. Jeg håber, I har været glade for at prøve det, og det var til at finde ud af. Skriv gerne, hvad jeres tanker omkring det, konstruktiv kritik, det kan man altid blive lidt klogere på. Og jeg vil gerne sige tusind tak til Eline Garn, som har sponsoreret materialerne til den her video.
alt det her must have, vi har fået brugt, det kan faktisk bestilles fra hende. Jeg skal sørge for, at der kommer en link op. Men tak til Eline Garn. Husk at tjekke deres hjemmeside, eller hendes hjemmeside ud. Der er rigtig mange fede garntyper, forskellige ting og opskrifter, hun har derinde, som man kan prøve. Men tak til jer og til Eline Garn. Jeg håber, I har synes om det. Gerne smid et like og abonner på min kanal, hvis I synes. Jeg har også på Instagram og på Facebook under Aslan Design. Så tak igen, og på gensyn.